Det er en god aflevering op imod Ken Fagerberg. Ken Fagerberg, der udfordrer, og så skal Karim Zaza ud og have fat i den. Han mister den, og frispark. Det er en meget prekær situation i kampens begyndelse. Bolden ligger inde i nettet. Frank Christensen ikke tilfreds. Kommer bolden lidt tilfældigt ind, og spørgsmålet er, om Frank Christensen ikke bare sparker den rent ud af hænderne. Spørgsmålet er, om han har den i hænderne. Det ser meget tvivlsomt ud. Mulighed til Patrick Christensen, der vipper den ind. Der ligger rigtig godt, den der. Og storartet redning. Og altså Heinze, det er ren verdensklasse, at han napper den der på forsøget fra Kasper Risgaard. Det her hårde indlæg ind mod Johansson. Og igen er de altså først på opsamlingerne. Og så er der muligheder. Den er over Marcus Tracy, og så kommer Lamine med stor mulighed. Og så er det der. I tredje forsøg er det Andreas Johansson. Og de havde altså også banket på længe. Ja, det havde de. Shelton Tracy. Igen god redning fra Lasse Heinze, men jeg kan godt lide den måde, som OB'erne virkelig fylder på. Tager mange løb ind omkring boksen, hvor bolden kan dumpe ned. Og så står de nærmest i kø for at sparke den ind imellem benene på Salame til sidst. Hjørnespark. Mikkel Thyssen igen perfekt lagt ind, og så skal med. Og det er den også, det er Winston Reed. Og de har minsanden også banket på døren mange gange. Og så er det altså barnemad for Winston Reed at vinde den direkte duel over for Kasper Risgaard. Og rigtig fin moral, de viser FC Midtjylland. Mikkel Thyssen er med. Et godt løb, og så får han ikke trådet nok til den. Jesper Hjulsgaard tæver den ind med venstrebenet. Ligger godt, den her gode afslutning. Og det er altså et klassemål, han ender ind der. Christian Sivebæk, der udnytter han sin store højde, eller gode højde. Hjulsgaard, som får den lagt, masser af tid til at få den lagt over på sit venstreben, og så er det næsten ligesom i frispark, og der kommer Sivebæk altså op og snyder venner og fjender. Meget fokus på Frank Christensen. Ja, spørgsmålet er faktisk, om ikke det er Michael Beecham, der laver selvmål. Ja, den bliver hættet ned i hovedet af ham, tror jeg. Novete bliver båret ud. Fremragende spiller. Ja, godt indlæg, og så afslutning også. Scoring, Hudlius. Michael Beecham er det. 2-2. Fantastisk indadskruet spark, og så Beecham, som rammer den på en lidt sjov måde, men den dykker altså lige hen over Lasse Heinze. Ganske utagelig på FC Midtjylland målmanden. Ja, og så er der ballade derinde. Rødt kort til Salami. Rødt kort til Salami. Andreas Johansson, hvad der sker. Andreas Johansson kommer op. Kommer en albu deroppe i kæben. Ja. Christian Sivebæk i samme moment. Claus Madsen er kommet ind, og vi gør det rigtig onde ved FC Midtjylland. Det er Marcus Tracy. Prøv lige at se svæv, han får på, og en spænst. Og så et rigtig dejligt skru for bolden også. Det kan vi se her, hvordan den skruer ind. Fantastisk scoring af Marcus Tracy. Det er millimeter præcist. Winston Reed. Og så er det Thomas Enevoldsen helt over modsat. Der ligger Marcus Tracy. Skal han til lov på? Og et grundspil. Det er en fantastisk redning. Fantastisk redning igen af Lasse Heinze. Ja. Emil Larsen har han ikke mere tid tilbage på sit armbåndsur. Skuffet spiller for FC Midtjylland. OB, de vinder opgøret med 3-2.